Fremtidssikring i den almene boligsektor er et komplekst emne, der kræver, at man tænker på både arkitekturen, beboernes ønsker, de sociale forhold og en række andre emner, inden man går i gang med at ændre og modernisere et boligområde. Klimatilpasning og sikring af boligområder mod især voldsomme regnskyl er en væsentlig del af udfordringen. Derfor har Ministeriet for By, Bolig og Landdistrikter i 2013 ydet tilskud til 4 projekter i København, Høje-Taastrup, Brøndby og Vejle. Projekterne er beskrevet i detaljer på alminet.dk. Et af de 4 projekter handler om fremtidssikring af udearealer i bydelen Gadehavegård i Høje-Taastrup. Projektholder er administrationsselskabet Domea med Cowi som rådgiver. Vores mål i Gadehavegård var fra start at hjælpe boligafdelingen med at tage højde for fremtidens klimatrusler. Hovedudfordringen her har så været at kombinere det nødvendige, altså det som skal gøres for at klimasikre området, med beboernes ønsker til udviklingen af udearealerne. Og så gør det på en måde, som var økonomisk overskuelig for beboerne. På den måde kan man sige, at beboerne hele tiden har været den drivende kraft i projektet. Gadehavegård-projektet repræsenterer altså en sammentænkning af klimasikring af udearealer med forbedring af arealernes funktionelle og rekreative værdi, og med et klart socialt sigte om aktiv og demokratisk brugerinvolvering. Det endelige projektresultat er et idékatalog for Gadehavegård med gode råd om fremtidssikring af ude- og fællesarealer i bebyggelsen. De 5 temaer, som idékataloget er delt op i, det er lys og tryghed. Det er trafik, som handler om, hvordan man færdes i området. Så er det vi har kaldt de grønne områder, som jo giver sig selv. Det er alt det grønne, som fylder rigtig meget for mange boligbebyggelser, også driftmæssigt. Så er der aktiviteterne, som er alt det, som man bruger til hverdag. Det er legepladserne, det er opholdspladserne, det er vaskerierne. Så har vi et lille punkt, der hedder forbrug, som handler helt specifikt om genbrug og genanvendelse, og hvordan vi forholder os til det forbrug, man har i en dagligdag i enhver bebyggelse. Idékataloget rummer 10 konkrete anbefalinger til udvikling af udearealerne, som Gadehavegårds afdelingsbestyrelse og de øvrige beboere kan arbejde videre med og med tiden omsætte i konkrete projekter. De projekter, der er i idékataloget, har været en stor inspiration til vores bestyrelsesmøde, hvor vi har diskuteret. Man udtænker udearealerne på en helt anden måde, end de er nu. Det vil både skabe omtale og i hvert fald skabe den tryghed, som vi har brug for herude. Det vil jo gøre, at Gadehavegård ikke kun er et ghettoområde, hvor der er en masse ballade, men et område, hvor der sker en masse ting. Et andet initiativ, som har modtaget støtte fra By-Boligministeriet, er projektet Omkostninger og gevinster ved klimasikring. Projektet har brugt data fra både Gadehavegård og fra den selvejende institution Trannemosegård i Brøndby, som administreres af boligsamarbejdet Bovest. Gennem samarbejde med Forsikring og Pension, Brøndby Kommune og Spildevandscenter Avedøre har Cowi udviklet et redskab til at vurdere gevinster og omkostninger ved klimasikring. Resultatet er hjemmesiden klimamodel.dk. Modellen retter sig mod bestyrelser og driftspersonale i de almene boligafdelinger. Med modellen kan man screene sin risiko for skader ved store regnskyl og få et billede af, hvad det vil koste at sikre sig mod disse skader. På klimamodel.dk findes også et katalog over forskellige tiltag, som kan bidrage til klimasikring. Derved anskueliggøres både de økonomiske, rekreative og potentielle forsikringsmæssige muligheder ved at vælge et tiltag frem for et andet. Det er ministeriets og projekternes håb, at arbejdet i de 4 projekter kan være med til at inspirere andre, som ønsker at arbejde med fremtids- og klimasikring i den almene boligsektor.